Yes. Jeg vil gerne fortælle lidt om bisfenol A. Jeg vil starte med at fortælle kort om hormonsystemet. Så vil jeg fortælle om hormonlignende stoffer, bisfenol A og dets påvirkning på drengefosteret. Og til sidst fortælle noget om bisfenol A, der dræber maskuliniteten. Yes. Hormonsystemet er overordnet set en form for kommunikationsmulighed i kroppen. Hormoner er eksempler på intercellulær kommunikation, altså en kommunikation, der sker mellem celler. Hormonerne er kemiske budbringere, som produceres i kroppens væv eller kirtler. De fleste af kroppens hormoner dannes i de endokrine kirtler. Hormonerne de virker, når de frigøres fra vævet eller kirtlerne, hvorefter de gennem blodbanen føres frem til en passende receptor. Der findes 4 typer af hormoner, som alle har forskellige karakteristika og derfor forskellige funktioner. Steroidhormonerne er et eksempel på en af de her 4 grupper. De er hydrofile, hvilket vil sige, at de let kan passere den fedtholdige cellemembran. Steroidhormonerne cirkulerer rundt i blodet bundet til transportproteiner, hvilket vil sige, at der både kommer en større koncentration af hormoner i blodet og en forlænget halveringstid af hormonet, hvilket fører til en længere virkningstid. Og den her transport fra kirtlen til den passende receptor, som også kaldes målcelle, ses her, hvor hormonet passerer ind i blodbanen, hvor det enten sætter sig fast til en transportprotein eller flyder rundt i blodet. Yes. Et eksempel på et steroidhormon, det er østrogen. Og på figuren heroppe, der kan vi se, at østrogens primære funktion er modning af kvindelige kønsorganer og brystkirtler, menstruationscyklus, sekundære karakteristika hos kvinden osv. Produktionen af hormoner styres både af det autonome nervesystem og af koncentrationen af hormoner i blodet. Hormonregulering på grund af hormonkoncentration i blodet kan ske ved en simpel regulering, som består af enten negativ eller positiv feedback. Ved en negativ feedback forstås, at en forhøjet koncentration af et hormon vil føre til en nedsat produktion af samme hormon. Den faldende koncentration af det pågældende hormon vil så igen medføre til en øget produktion af hormonet. Omvendt ses det ved positiv feedback, hvordan en stigende koncentration af et hormon fører til en øget hormonproduktion af samme hormon. Der kan også ske en kompliceret regulering, som sker via hypofysen og hypotalamus. Hypofysen er en endokrin kirtel, som producerer mange forskellige hormoner, og disse hormoner har en stimulerende effekt på mange af kroppens andre endokrine kirtler, og kaldes derfor for stimulerende hormoner. Hypotalamus derimod er en del af hjernen, som danner hormoner, der vil have en regulerende eller frigivende effekt på et af hypofysens forlaphormoner. Derfor kaldes de her hormoner regulerende hormoner. Yes, lidt om hormonlignende stoffer i vores miljø. Findes en del kemiske stoffer, som fungerer på samme måde som alle mulige forskellige hormoner. Nogle hormonlignende stoffer, såsom bisfenol A, minder om østrogen og kan derfor binde sig til østrogenreceptorer. Vi kan se på figuren her, hvordan østrogenen den binder sig til transportproteiner i blodet på samme måde som østrogenlignende stoffer gør, og hvordan de begge to på samme måde sætter sig fast til en østrogenreceptor, og så sætter sig fast på cytoplasmaet. Østrogenlignende stoffer de er agonister til østrogen, hvilket vil sige, at de virker i stedet for det naturlige østrogen, dog ikke helt lige så godt. Yes. Bisfenol A og dets påvirkning på drengefoster. Bisfenol A, det er altså et østrogenlignende stof, og vi kan se på figuren her, hvordan bisfenol A, altså østrogenlignende stof, påvirker den mandlige kønsudvikling. Bisfenol A går ind og hæmmer hypotalamus og hypofysens funktion, som vi kan se her, hvilket gør, at produktionen af FSH bliver mindre. Og vi kan altså se herover i højre side, hvad der sker ved drengefosteret, hvis østrogenlignende stoffer går ind og interfererer modsat, hvad der normalt burde ske og ville ske. Men altså, en hæmning af hypotalamus og hypofysens funktion fører altså til en mindre produktion af FSH, og denne mindre produktion af FSH
den vil altså føre til en mindsket modning af Sertoli-cellerne. Det vil sige, at der vil blive udskilt mindre mængde Müllers hæmstof, hvilket i sidste ende så vil føre til en mindre hæmning af hunlig kønsudvikling, og dermed vil drengefosteret altså ende op med kvindelig kønsudvikling og træk af kvindelige kønsorganer. Yes. Bisfenol A dræber maskuliniteten. Udover det, som vi lige så før, at bisfenol A vil stoppe hæmningen af kvindelig kønsudvikling hos foster, så kan bisfenol A også være skyld i en dalende sædkvalitet, som i sidste ende kan føre til testikelkræft. Som beskrevet før, der påvirker bisfenol A hypotalamus og hypofysen til at producere mindre FSH, hvilket vil hæmme modningen af Sertoli-cellerne. Yes. Og det kan altså føre til en mindre mængde produceret vækstfaktorer, som f.eks. LH, hvilket betyder en mindre stimulering af de latiske celler, som vil føre til en nedsat produktion af testosteron, hvilket vi kan se på den her figur, at der vil komme en mindre mængde testosteron og Müllers hæmstof. Den lavere testosteronniveau, det forhindrer altså de umodne kønsgimceller i at udvikle sig til egentlige kønsceller. Som vi kan se det her, så bliver kønscellerne, de bliver altså i stedet til forstadiet til kræftceller, som er de her CIS-celler. Og de her CIS-celler, de kan så senere udvikle sig til kræftceller i form af testikelkræft, og også en nedsat sædkvalitet. Yes. I en artikel fra videnskab.dk med titlen Bisfenol A dræber maskuliniteten, der fremlægges nye videnskabelige resultater fra forsøg med hanmus, der er blevet udsat for bisfenol A. Det forklares, hvordan hanmus bruger en udvidelse af deres territorium som en vigtig faktor i deres jagt på hunmusen i paringssæsonen. Et af de vigtige træk for musens seksuelle adfærd er, om den kan navigere rundt i omgivelserne for at møde hunnerne. I forsøget der løb musen rundt i en labyrint, der var designet til at vurdere deres evner til at navigere, da de mest eventyrlystne mus var de mus, der ville have størst chance for at navigere et stort område og dermed finde en paringspartner, altså en hunmus. Forsøget det viste, at de mus, der havde fået bisfenol A i langt højere grad, holdt sig inden for de kendte omgivelser. Hvilket altså vil sige, at de hanner, der havde været i kontakt med bisfenol A, havde mistet en meget vigtig færdighed, når det kom til seksuel adfærd, i og med, at de ikke kunne nå frem til hunnerne. Det er altså tydeligt, at der er den seksuelle adfærd, der primært rammes af hormonforstyrrende stoffer. Det ses igennem forsøget med musene, at det er vigtigt at undersøge forskellige parametre, når man tester hormonforstyrrende stoffers påvirkning på kroppen, og ikke bare undersøge de fysiske faktorer, for vi så her i det her eksperiment, at det har givet udslag og ting uden for boksen.